Jeg hedder Signe, og det her, det er Media med Quattro. Det her er min mand Charlie, og sammen er vi lige flyttet til Hongkong for at være Sømandskirkens juniorassistentpar for det næste år. Som juniorassistentpar, der udgør vi sammen med præsten et fast holdepunkt for danskere i Hongkong. Vi står for forskellige arrangementer, ture, fester for børn og voksne. Vi skriver, vi producerer og vi udgiver kirkebad. Vi afholder gudstjenester, og så besøger vi alle danske skibe, som ligger til havn i Hongkong, for at høre om alt forløber godt, og om vi på nogen måde kan gøre noget for dem før, under og efter deres besøg. For os er jobbet her en fantastisk mulighed for at slippe de trygge rammer i Danmark og opleve verden uden helt at slippe forankringen i det hjemlige. Når man rejser ud i verden, om så for at arbejde, studere eller bare være på eventyr, så er de danske sømands- og udlandskirker til stede og tager imod alle danskere. Sømandskirken her er i høj grad samlingspunkt for de fastboende danskere i Hongkong, såvel som vi tager imod søfolkene, der kommer i havn. Er du au pair, backpacker eller bare ude at rejse, så er dørene i kirken altid åbne, og vi deler gavmildt ud af dansk tryghed, varme og hygge. Du kan følge Ung Derude på Facebook og høre mere om dine muligheder, om netværk og om de danske sømands- og udlandskirker. Forresten, vi passer også en skildpadde.